Hej, det er Simon fra Beckhoff. Jeg vil i dag vise jer, hvordan man nemt og hurtigt kan komme i gang med at kommunikere med noget udstyr via Modbus RTU. Min kollega Hans Christian har lavet et bibliotek, som håndterer alt det bagvedliggende, så det egentlig er forholdsvis nemt at komme i gang. Jeg bruger en af vores controller sammen med vores RS485 klemme kaldet EL6022. Så lad os tage en tår kaffe og kigge på det. Jeg har åbnet projektet op her, som du kan få en kopi af ved at kontakte os på supporten. Så skal vi nok få det sendt afsted til jer. Som man kan se hernede, så brokker han sig over, at den ikke kunne åbne et bibliotek. Og det er fordi, at vi ikke har fået installeret Hans Christians bibliotek på systemet endnu. Det kan også ses her ved det gule udråbstegn. Så det første jeg gør, det er at gå op og højreklik herop. Og så siger jeg installere Project Libraries. Det tager ordentligt at tykke i noget tid. Så jeg spoler lige hurtigt frem til den er færdig. Så bliver vi færdige. Og når uret forsvinder herovre, så er biblioteket klar til brug. Det næste, vi skal have gjort, det er at have slettet vores COM-port device hernede. Da Hans Christian formodentlig har brugt en COM-port og kommunikerer ud af, da han lavede projektet. Så det sletter vi her. Så skal vi ud og have fat i min controller, jeg bruger i dagens tilfælde. Den var der. Og vi skal have sat controlleren i config mode, så vi kan få lov at scanne efter hardware. Sådan er. Jeg højreklikker og siger scan. Og så vælger jeg, at det kun er Ethercat'en, den skal lede efter enheder på. Og ja til at scanne på boxes. Da det er seriel kommunikation, vi benytter os af, så er det vigtigt, at alle enheder har samme indstillinger for kommunikationen. Så det første, vi lige går ind og gør nu her, det er at gå ind og tjekke, at indstillingerne på vores EL6022 er de samme som vores protualsensor, jeg snakker op imod. Protualsensoren har jeg hentet oplysningerne ind her, hvor man kan se, at dens standardindstillinger er en baud rate på 9600, så står den til 8 non 1. Og det kan vi gå ind på vores klemme og ind under COE online her. Så skal vi ned på indeks 8000 for kanal 1, som er den, vi benytter os af. Jeg folder den ud, og der kan vi se her, at baudraten den står lidt for højt, så jeg dobbeltklikker på den. Skifter den til 9600, og ellers så står den til 8 non 1, så det passer. Sætter vi til auto-update. Sådan er. Nu kan vi gå ind og kigge på koden. Vi åbner programfilen her. p_modbus_RTU. Igen, da det er en COM-port, Hans Christian har snakket ud igennem til, da han lavede projektet, så er vi nødt til at ændre den her op i deklarationen til en EL6022 i stedet for. Sådan er. Og hernede i selve koden, scroller jeg ned til min funktionskald. Jeg udkommenterer det, jeg ikke skal bruge, og da vi kun er interesseret i lige at få læst nogle inputregistre i dag, så udkommenterer jeg alt det her. Et lille tip er, at man kan holde alt nede, mens du trækker musen ned her.
så kan du lave markeringer lodret nedad på flere linjer. Og jeg udkommenterer resten her, så jeg kun lige har et kald til inputregisteren her. Jeg ved, at min produal sensor, CO2-sensor, den ligger på ID 122. Og det er at starte med på adresse 1. Og det er 8 adresser, jeg gerne vil læse. Det skal vi have rebuildet. Og når vi har gjort det, så skal vi have mappet vores variabler ned til vores hardware. Det kan vi. Den kommer lige at fortælle, at hardwaren har brug for at have mappet en variabel for at synkronisere real-time klokken. Det klikker vi OK til. Og de variabler, der skal mappes, det er for inputsene vores statusvariabel. Der er to kanaler, så derfor er der to af dem. Og da det er kanal 1, jeg benytter, så er det den øverste, jeg vælger. Og alle vores bytes hernede, de ligger til rådighed her. Jeg dobbeltklikker op på den øverste heroppe, og så vælger jeg array mode, hvilket tillader, at jeg kan shift markere dem alle sammen her. Og trykker OK. Ned, og så gør jeg det samme for vores outputs. Jeg vælger igen den øverste. Og dobbeltklikker. Array mode er allerede valgt fra sidst. Shift markerer dem alle sammen. Trykker OK. Og så aktiverer vi hele konfigurationen ud på target. Den står til at bruge en ARM V7 compiler lige nu, og vi spørger, om den skal skifte til en 64-bit, og det siger vi ja til. Og vi autostarter bare projektet derude. Og så skulle vi have mulighed for at logge ind, når vi lige har sat den i run mode. Sådan, tager vores programfil, logger ind, ser at den står og kører, og at der er ikke nogen fejl. Så vi prøver at åbne vores array her med inputregister, og kan se, at den står og læser på 8 adresser ude på sensoren. Så der er hul igennem, og vi får læst vores variabler. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Hvis I har spørgsmål til det, eller som sagt har brug for en kopi af projektet, så kontakt os på supporten, så finder vi ud af det. Og så ses vi i en anden video.